Helt godt til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel i vores YouTube-kanal. Her har vi 50-15'eren til Ringsted. 50-15'eren med ny logo på. 54-15'eren og med ny logo på. 52-15'eren. Og det der med Ringsted, det var fordi, der var vist noget med sporarbejde, men det ved jeg ikke. Men ellers så går den godt nok til København som lyntog. Og som I kan se derude, så er der sådan, de er lige ved at lave spor herude på Banen Danmark. Det er deres tog og sådan noget. Ja. Nå, mit navn var Daniel Hikos Togkanal, og tusind tak fordi I så med i dag. Her fra Hobro og Aalborg, her fra året 2018, her den 18. juni. Mit navn var Daniel Hikos Togkanal, her fra Hobro Station, år 2018, her den 18. juni.